Så fortsætter jeg med at skulle besvare det her spørgsmål. Hvor gode er efterafgrøder til at forbedre jordstrukturen og reparere pakkenskader? For nu har I hørt en del om kvælstof, og det er selvfølgelig ekstremt vigtigt i forhold til efterafgrøder. Men som Bente hun også sagde, det efterafgrøder er ikke nødvendigvis bare en kvælstofeffekt. Der kan også være andre gunstige effekter ved at dyrke efterafgrøder. Og vi har i det her projekt også haft fokus på jordstruktur. Og vi har specielt haft fokus på jordstruktur, eller specielt i forhold til jordpakning. Kan efterafgrøder være et effektivt virkemiddel til at reducere pakningsskader? Og som det formentlig er alle sammen bekendt, så jordpakning, det er et generelt problem, specielt i Danmark, og det er specielt altså i underjorden. Og hvis vi snakker underjordspakning, altså under pløjelaget, jamen, så er det noget, som det er generelt set er meget svært at gøre noget ved. Vi kan godt lave underjordsløsning, som kan virke kortvarigt, men hvis vi skal lave noget, som effektivt virker på den lange bane, så er det altså svært at lige at sige, jamen, hvad er det lige præcis, vi skal gøre. Så er der noget, hvis vi snakker pløjefri dyrkning, at pakning og sætning i pløjeland, hvis man går over fra pløjning til ikke pløjet system, det er noget, vi oplever, at jorden bliver mere kompakt under den bearbejdede lag. Og det kan i hvert fald i en overgangsfase være negativt i forhold til plantevæksten. Det her billede viser sådan en spadeprøve, jeg håber, I kan se det, fra da vi selv i det jordbearbejdningsforsøg, som Ellie hun omtalte, da vi startede i 2002, det her det er taget i 2004, altså et kort tid efter, at vi havde overgået til i det her tilfælde direkte såning, og hvor man kan se, at man har et løs lag allerøverst på nogle få centimeter, og så har man så rimelig kompakt jord under det, og så her i en overgangsfase, der er altså noget pladestruktur, som ikke er godt for plantevæksten. Og det viser også som sådan nogle pletter og helt taget lidt hæmmet plantevækst i det hele taget. Det vi har fokus på i det her projekt, det er at undersøge effekten af specielt ålerække på jordens struktur i de øverste 40 cm i pløjet og pløjefri dyrket jord. Og hvorfor skulle vi forvente en effekt? Der er to ting, man kan sige, der kan give effekt i forhold til at dyrke efterafgrøder, det kan også være andre afgrøder jo. Det er en direkte effekt, hvis man har sådan en afgrøde, som har pælerødder, og som presser sig igennem. Man får dannet nogle nye rodkanaler, nogle nye veje igennem pakket lag, som den efterfølgende afgrøde kan bruge. Og en anden ting, det er, at når man så også får gjort det, så får man jo så også noget kulstof ned, man får noget omsætning i det lag, man får dermed også stimuleret noget strukturdannelse, så man kan få en sekundær effekt ud af det. Man får også tørret jorden ud, så den kan sprække. Så det er ikke bare et spørgsmål om at danne rodkanaler, det er også et spørgsmål om en sekundær effekt af det. Vi har lavet forsøg i det her sædskifte jordbearbejdningsforsøg på Forlum, som Elio omtalte, som vi opstartede i 2002 på JB4 jord. Og vi har fire sædskifter fra ren vintersæd til ren voresæd, og fire jordbearbejdningsstrategier, og det er fra pløjning til direkte såning. Og det viser de her. Vi har lavet vores undersøgelser i op til plant i noget pløjet system, et harvet system og et direkte sået system. Og vi har i den her aktivitet, der har vi så taget udgangspunkt i et rent vorbygget sædskifte, hvor man hvert år har haft olierække som efterafgrøde fra 2007 og frem efter. Og så er det her tre jordbearbejdningsstrategier, pløjning, havning og direkte såning. Og så har vi så i foråret 2012, der har vi før, altså efter
der har vi efterafgrøde hele vinteren, og så før pløjning, der, eller jordbearbejdning, såning, der udtog vi så prøver. Og det vil sige, efter 5 års effekt med og uden, altså hvor man har haft med og uden efterafgrøde. Og der tog vi så i 0-10, altså allerøverst 10-20 cm dybde, det er så i det havesystem, så er det under havningsdybde, og i 18-27, som er i den her zone, som er i, hvis vi snakker pløjesystem, mellem det pløjelag og så under jorden, altså i pløjesolsregionen. Så vi har taget prøver i de der 3 zoner, for at få information om, hvordan virker de så i forskellige jordlag. Det her billede viste Eli også, og det er så fra 2014, altså det efter, at vi har taget de her prøver, men det viser egentlig det samme, at vi har haft nogle parceller, hvor vi har haft olierække, det har vi langt de fleste, og så har vi så haft nogen, hvor vi ikke har haft, hvor vi har haft fjernet afgrøden. Så det er plus minus, vi har kigget på. Men hvad får vi så ud af det, hvis vi kigger på den rene jordbearbejdningseffekt, som er vist her på porositet, altså det er, hvor mange hulrum, hvor stor en del af volumen, der er hulrum, og så specielt, hvor mange af det, der er grove porer, jamen så hvis vi har pløjet, harvet og direkte, så den pløjet, der har vi højest porositet, specielt jo i et nederdel af pløjelaget, og så i den øvre del af underjorden. Og det gælder også de grove porer, og det er, hvad vi kan forvente. Men det, der er så vigtigt, det er måske at sige, at de ligger alle sammen og svinger der omkring 50% porositet. Så det er ikke fordi, det er voldsomt lave værdier, vi har set i de reducerede jordbearbejdninger. Men hvad får vi så ud af at have dyrket den der olierække i 5 år? Ja, der er en tendens, den er ikke sikker, til at den sorte her viser plus olierækken, den her viser minus, at der er lidt flere større porositet, hvor vi har haft olierækken. Og det gælder nok specielt for de grove porer, men igen så er den er sikker heroppe i det øverste, allerøverste jordlag, men ellers så er der er ikke nogen sikker forskel. Men der er en tendens til, at vi har fået flere grove porer, altså flere af de her store porer, som er vigtige i forhold til transport af luft og vand i jord, og også rodvækst. Og hvis vi kigger så på sådan en egenskab som luftledningsevne, og det er så i forhold til jo, at man får luft ned, som både kan selvfølgelig være vigtigt for planterødderne, men også, den siger også noget om vandledningsevnen, altså en høj luftledningsevne giver også en god indikation af en høj vandledningsevne. Og der er der faktisk jo, der er noget signifikans, og det er altså på tværs af de her 3 jordbearbejdninger. Der var ikke nogen vekselvirkning mellem de 3, mellem jordbearbejdning og efterafgrøde, men det var på tværs af dem, så var der altså højest luftledningsevne, specielt i den nederdel af pløjelaget og i den her overgangsfase eller overgangszone mellem pløjelag og underjord, hvor vi havde olierækken. Og porekontinuitet, det er så noget med, hvor kontinuerer de porer, den var også højere her i de her nederdel af pløjelaget og i overgangsfasen. Så altså, de her olierækker har altså tendens til flere grove porer, men også at de grove porer, de er mere sammenhængende, og dermed kan gøre, at vi får højere luftledningsevne, og de er også mere kontinuerede. Og det er selvfølgelig vigtigt, at der er, specielt hvis vi snakker reduceret jordbearbejdning, at der er sådan nogle gennemgående porer, som rødderne kan komme igennem, at vi får dem. Men det er også vigtigt jo, at den mekaniske modstand i jorden, hvor svært er det for rødderne at trænge ned i jorden, og det viser sådan en penetreringsmodstand, den viser noget om det, og det har vi så målt i dybden 0-60 cm. Og der har vi så, kan se, der er en effekt af jordbearbejdning, højest penetreringsmodstand ved den havet, specielt når vi er nået i under havdybde, mindre i den direkte sået og mindst i den pløjede, i hvert fald indtil vi når ned i pløjesålsregionen. Der hvor vi så har set, jo målt det så i plus minus olierække, igen var der ingen vekselvirkning mellem de her jordbearbejdning og olierække, men vi så en
nedsat penetreringsmodstand, specielt her i den altså i pløjesålsregionen. Den var signifikant der, og der var også en tendens her i den nederdel af pløjelaget. Så igen, altså flere bruger man også en mindre modstand, altså en positiv effekt af den her olierække efterafgrøde i forhold til rodvækstbetingelserne. Vi har også set på andre egenskaber, fordi et er jo, kan man sige, brugerforhold og mekanisk modstand, men der er også noget, der struktur og stabilitet. Det er i forhold til tilslemning, hvor let kan en jord tilslemme. Også det siger noget om erosionsrisikoen. Dårligere struktur og stabilitet, større risiko for erosion. Det er noget med vandstabile aggregater her, og der er så effekten af jordbearbejdning i to dybder, 0-10 og 10-20. Generelt set, så er der højst stabilitet for direkte såning, en mellem, altså hvor den havet ligger midt imellem, og så lavest for pløjning. Og det er også, hvad man forventer, når man går over til at reducere jordbearbejdning, at man ikke forstyrrer jorden så meget, og specielt også, i hvert fald når vi snakker det øverste jordlag, man får akkumuleret det organiske stof der, at det er med til, at der er en struktur om mennesket, eller øge struktur og stabilitet. Hvis vi kigger på efterafgrøde, plus minus efterafgrøde, jamen så var der ikke nogen sikker forskel mellem plus minus efterafgrøde, hverken for det ene eller for det andet lag. Så altså efterafgrøde i sig selv, i det her tilfælde efter 5 års, har vi ikke kunne se en forskel i struktur og stabilitet. Nå, den er. Vi har også set på, den er overskriften er åbenbart blevet lidt væk. Vi har set på størrelsen af aggregater. Og det er, når man laver, altså hvor knoldet er jorden. Og vi har så kigget på det i 10-20 cm laget, hvor jeg tager en prøve op, ufortøjet op, og så har vi så lavet sådan en kasteprøve. Og så har vi så set, at der har vi faktisk fundet nogle signifikante forskelle, altså de her ude her, det er den pløjede plus minus efterafgrøde. Der er ikke nogen forskel i, den her viser middelstørrelsen i millimeter fra op 0 til 12. De pløjede, de ligger lavest med den middelstørrelse, og der er ikke nogen forskel mellem plus minus efterafgrøde. For den harvede, så var det, den var specielt, hvis vi havde plus efterafgrøde, så er den, der lå højest. Og den direkte såede, den lå så her midt imellem, eller ind imellem, og så hvor vi havde plus efterafgrøder, så har vi så mindre aggregater i forhold til, eller hvad for en tendens til det i forhold til minus efterafgrøder. Det er ikke så nemt lige at forklare de her resultater, men det er selvfølgelig den pløjede, siger noget om, når man forstyrrer jorden og pløjer, jamen så får vi brugt nogle af de her større aggregater ned, og det er så forklaring på, at vi har mindre aggregater der, at den. Og alt andet lige, så den her effekt for den direkte sod, hvor man får en jord, der nemmere fragmenterer, hvor vi har plus eftergået, det er i hvert fald positivt. Men hvorfor den så lige virker modsat på den havet, ja, det ved jeg ikke lige. Men det er i hvert fald interessant, at der er en forskel, og det vil være interessant at se nærmere på, om ja, hvorfor er det lige, det er, og kan vi se det også fremadrettet af det her nu. Bare er det et øjebliksbillede, eller er det noget, som er kendetegnende også generelt set? Jamen, jeg vil summere op. Altså, hvad er det, vi har fundet i op til plant i forhold til efterafgrøder? Ja, vi har fundet tendens til flere grove porer, hvor vi har haft olierække i 5 år. Vi har fundet signifikant højere luftledningsevne i 0-27 cm, og specielt i den nederdel af pløjelaget, øvre del af underjorden. Mere sammenhængende system af grove porer, mindsket penetreringsmodstand i pløjesål, men vi har så ikke fundet en effekt på strukturstabiliteten. Og hvis man så skal rise op i forhold til det spørgsmål, som var stillet fra start, altså hvor gode er efterafgrøder til at forbedre jordstrukturen og reparere bakkenskader? Ja, altså vores isolerede undersøgelse har vist, at der er et
potentiale. Vi kan ikke det her er et relativt nyt område, der er ikke lavet så mange undersøgelser, hverken i Danmark eller i udlandet, men der er også nogle udenlandske undersøgelser, som bekræfter, at der er et potentiale. Men hvor gode og hvordan vi lige gør det, det er stadigvæk noget, som skal kigges nærmere på. Vi har fundet effekt på struktur i pløjelag og øvrigt i underjorden. Og det jeg vil konkludere, det er i hvert fald, når vi snakker pløjefri dyrkning, hvor at vi har det her problem med, at jorden bliver mere tæt, når vi i neddel af pløjelaget, når vi går over til reduceret jordbearbejdning, at så er efterafgrøder sammen med i øvrigt allesidens sædskifter, og at man undgår at køre på jorden med tunge maskiner osv., det er værktøjer i forhold til at mindske det problem. Så der er i hvert fald et potentiale der. Det vi har behov for, det er altså at undersøge, jamen nu er det olierej, vi har kigget på, er der andre arter, sorter, som er væsentligt bedre? Hvordan er potentialet egentlig for, hvis vi har en stærk pakket underjord, og det ser vi jo mange steder, at underjorden er pakket. Er det noget, der kan bruges til noget? Hvor langt går effekten ned? Og så også noget, som vi skal kigge på, det er altså optimere anvendelsen af efterafgrøder i hele dyrkningssystemet. Hvordan gør vi det, hvis vi skal få den her optimale effekt? Det vi kigger på nu, det er, som vi har haft strukturater inde i vores sædskifte jordbearbejdningsforsøg, og vi har olierække, og som vi så har haft dyrket 3 år i træk nu. Og der vil vi så gerne kigge på hvad er der en ekstra god effekt af strukturater i forhold til olierække. Og vi har jo så samtidig den her hvor vi ikke har dyrket olierække, eller ikke dyrket efterafgrøder med hele tiden, så vi kan sammenligne i forhold til en, hvor vi ikke har haft en efterafgrøde. Så får vi noget ekstra ud af en strukturater i forhold til en olierække. Det er noget af det, vi slutter af med i op til plan og få sat tal på det. Og så er noget af det, vi også har i gang i forhold til biologisk udløsning, det er stærkt pakket jord. Det er, at vi har nogle pakningsforsøg liggende 3 steder i landet på lærejord, og hvor vi så har pakket 3 eller 4 år i træk, og nu har vi så delt parcellerne op, så det dyrkes olierække i halvdelen af de her parceller, som I kan se på billedet, og så har vi så gjort det i 13, 14, 15, så vi har snart 3 års effekt, og der vil vi så se, jamen, så når vi har nogle stærkt pakkede underjord, hvad får vi så ud af at dyrke en olierække? Kan det virke? Altså er det noget, der dur det også i jord, som er meget pakket? Det er det, vi har i gang, og vi vil selvfølgelig meget gerne arbejde videre med det her fremadrettet, fordi det er et område, hvor der er til ud til at være et stort potentiale.